Og vi nærmer os nu Mølleåen. Og hvem er det, der snakker? Det er reporter John Olsen, Monko TV. Jeg håber, jeg får fjernet fedtfingre på linsen. Jeg har pudset to gange nu. Så jeg håber ikke, der er en stor fedtklat og kameraet ude af fokus. Så jeg skal simpelthen hjem og rense linsen med lidt sprit. Men vi er tilbage nede ved det idylliske Mølleå ved Lyngby. Og super lækkert vejr. Og her har vi en turbåd. Jeg tror simpelthen, de er færdige for i år. Jeg tror, det må være en privat båd. Så... Og det er rigtig lækkert vejr. Men vi har simpelthen været videre. Og jeg har min flok ender her. Og jeg er modlys, så jeg kan ikke se noget på den her skærm her. Men vi skulle have en anden her. Og herhenne har vi indgangen til Bagsvær Sø. Man kan komme ud med robåd og kano og alt muligt. Og bag der til venstre, der ligger Nybro Furo Kano Kajakklub og Nybro Kano Lejning. Så vi har simpelthen været over broen her. Og der tørrer lidt ud på stien her, så nu kan vi gå her igen. Og båden hedder Prins Christian. Men vi kan følge den på den anden side af broen, det er Lyngby Sø her. Så. Men den forsvinder hurtigt. Og jeg er på vej over broen her. Og vi har simpelthen nogle sorte ænder. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Men jeg kan ikke rigtig løfte min højre arm, den er led. Og vi har Marienborg heroppe, vi lige laver vores zoom ind på. Og vi stiller cyklen her. Men vi har simpelthen... turbåd her. Åh, den tager det hurtigt. Og til den anden side har vi en baghave af Marienborg. Og havemøblerne ude stadigvæk. Og jeg skal have mig en monopod. Men det er hvad vi kan se. Og det er kun 20x op til zoom. Og vi har simpelthen været videre. Og vi har de der to sorte ender her. Eller hvad de hedder. Og vi
vi stopper simpelthen vores fantastiske live optagelser herfra, og vi går videre. Og det er reporter John Olsen fra Marco TV. Vi befinder os oven på Mølleåen, og vi har Marienborg bag ved mig, og vi har min cykel her. Og vi har simpelthen været den her vej her. Og vi skal ned igen her. Har vi de der riller her. Og planen var at gå ned mod Frederiksdal Storskov. Så jeg ikke bliver fristet af tankstationer med sandwich og alt muligt. Og vi har simpelthen en her. Og kort.